Vi er hernede igen, hvor vi laver mikrocement, den her kælderrenovering. Så nu har vi lige fået finslibet gulvet og fået det gjort rent og støvsuget. Så har vi lige taget hjørnerne, lige gjort dem helt skarpe runde. Så det bliver rigtig lækkert. Så nu skal vi lige have lov at tørre. Så kommer vi igen lidt senere og får gjort det færdigt herude. Så nu tænker jeg lige, at vi kører ud og ser, hvad de andre de laver. Nu snakkede vi i går lidt om, at jeg skulle vise lidt om, hvad jeg spiste i løbet af en dag. Så jeg må lige vise det. Til frokost her, der får jeg normalt 4 rugbrødsmadder, 2 med hamburgerryg og 2 med leverpostej. Så det smager min kæreste til mig hver dag, så det er så heldigt, det gider hun, så det er ret nice. Så nu fik jeg lige taget et billede af min morgenmad, men det var 2 stykker rugbrød og 3 æg og scrambled på panden. Super lækkert. Så jeg har normalt en ret travl hverdag som selvstændig, så jeg spiser min morgenmad der omkring 5. Så får jeg den madpakke her hver dag, fordi jeg har en selvstændig håndværksvirksomhed, så vi er lidt rundt omkring, så det skal bare være nemt og hurtigt, når man er på farten. Så tanken er lidt, nu kører jeg ud og viser lidt af det, vi har lavet i dag. Det er blevet en ret fed opgave i Fredericia, så jeg tænker, at vi kører ud og ser nu. Så vi kommer ud til kollegaerne og holder firmabilen. Det er det firmaet hedder, sådan en ejendomsservice. Så nu prøver vi lidt at se, hvad de er gang i. Så vi er i gang hernede. Vi har lagt de her super flotte klynker. Det er egentlig blevet rigtig, rigtig pænt. Sådan en marmoreret klynke med en lille sort flise i midten. Så er de lige ved at pille radiatoren over. Og ved at rulle lidt op. Så skal vi have malet herinde, så det trænger lidt. Det er planen for resten af dagen, det er at få malet herinde, så pille radiatoren over. Og lige rulle lidt op, så det bliver rigtig godt. Så det er sådan nogle opgaver, vi går og laver mere eller mindre hver dag. Så ja, har jeg lyst til at se lidt mere af det, og måske en how-to-video, så skriv det nede i kommentarfeltet, så skal vi se, om vi kan fikse det. Så skal vi ud på næste løbetur. I dag der skal vi løbe 2 minutter og gå 2, og det skal vi gøre 3 gange. Så det bliver fedt. Kommer afsted igen. Så når vi kommer hjem, så tænker jeg, at vi lige kan vende, hvordan det er gået. Tager måske nogle billeder undervejs eller lidt film. Det må vi se, hvordan det lige går. Så kan vi lige vende dagen, hvordan det er gået. Hvad er gået godt og ja, knap så godt og skidt. Så fedt. Rigtig god løbetur. Så er vi stadig ude på løbeturen, så har vi lige gået det, så jeg kan lige sige lidt. Det er dejligt at komme ud. Gode vejr. Så de er allerede god energi, så det er mega fedt. Så vi lige ser, om vi lige kan tage et lille take her, når vi har lavet de 2 første runder og se, hvordan vi så har det. Så har vi kun en runde tilbage. Det er fandme hårdt. Jeg kan sgu godt mærke, at man ikke er i så god form, som man har været. Så det er sgu dejligt at komme i gang igen, så man kan få noget form tilbage. Så nu følger vi de her 12 uger, eller 10 uger, hvor vi kører løbeprogram. Og så ser vi, hvordan det bliver om 10 uger. Forhåbentlig noget nemmere. Så en tur tilbage, og så tager vi lige et recap, når vi kommer hjem. Hey. Så det var den løbetur. Så det var fedt. Man er helt fuld af god energi, når man er ude på sådan en lille løbetur. Så det er mega lækkert. Så
tænker jeg, at vi lige kan se, hvad vi skal have til aftensmad i dag. Så prøv lige at vende kameraet. Min kone har i dag lavet noget æggepizza. Så skal vi have lidt grøntsager og kyllingekebab på. Så det er egentlig bare æggehvider, som ligger her, som lige skal piskes. Og så lægger man det på panden. Så får man en rigtig stor kalorielet brød. Det er mega lækkert. Så ja, hvordan er i dag gået? Ja, den er egentlig gået ret godt, synes jeg. Så vi har holdt kosten igen i dag. Så det er de her typiske æg til morgenmad og 3 rugbrødsmadder til frokost. Også super lækkert. Og ja, så til aftensmad skal vi have det her æggepizza. Så igen en rigtig fed dag. Holdt kosten. Har været på vores løbetur, så vi har fået lavet noget træning. Og ja, så har jeg været på arbejde, som er hårdt fysisk. Så I må skrive, hvis der er noget, I gerne vil se i min hverdag. Det kan godt være noget mere, for når jeg er på arbejde. Det kan være, at nogen, der synes, det er spændende at følge lidt med i livet i en iværksætter. Så skriv, hvis der er noget, man gerne vil se eller høre mere om. Nogle tanker, retter og et eller andet. Så skal jeg gerne forsøge at have mere af det med i videoerne. Så I må meget gerne like videoen og subscribe. Det kan være super fedt. Så vi kan få nogle flere abonnenter på kanalen, så jeg kan se, at der er nogen, der synes, det er fedt. Så tænker jeg umiddelbart, det er det. Rigtig god aften, og så håber jeg, I vil se næste video også. Okay.